Hej Christian, så er der lige endnu en hilsen her fra Tranekærvej. Som du kan se, så er vi så småt ved at være på plads. Vi har fået gjort terrassen klar. Det er lidt svært at se her i modlys. Vi har fået grillen frem, så den er som den skal være. Så du kan vælge mellem en kampsteg eller om vi skal grille en kylling. Vi skal starte til at spise, det er lidt sent. Vi har været i gang i dag, hele dagen. Vi har jo været i gang med en masse små ting. Jeg har fået sat læst på her over ved kanten her, så vi har mellem mellem gulv og trægulv. Vi har fået møblerne sat ind. Det er lidt svært at manøvrere rundt her. Vi har fået møblerne sat ind, så vi har dem hvor de skal være. Vi har fået kommer de her hen. Så kommer de her hen og kigger en gang. Så har vi fået soveværelse. Vi er stadig ved at lige flytte ind, så der ligger lille papkasser og sådan. Vi har jo skydeskabene, og så har vi en smart lille opfindelse her. TV i skydeskabet. Så det er jo fantastisk. Så kan man holde øje med sit tøj, og man kan holde øje med sit TV. Så det er fantastisk. Dagens projekt i dag har også involveret, at vi har været ved at sætte troldsæk op. Og det er derfor, det larmer lidt, fordi Karina, hun er lige ved at gøre ren, efter at jeg har rodet. Hej. Og som du kan se, så har vi fået troldsæk op herinde, og det passer jo også. Dennis han kommer i løbet af næste uge og får sat spots i herinde også. Men det har i hvert fald hjulpet på badeværelset. Det har gjort, at der er kommet lidt mere plads herinde også. Vi er færdige med at male og fuge rundt i alle kanter og hjørner, så vi er stort set indflytningsklar. Det var sådan lidt en update herfra. Vi ses Christian, og hils Helle. Hej hej. Hej. Hej hej. Hej hej.